Tak, Geir. Højbestævn 2017, det er ved at være slut, og derfor denne afskedssalut. Det er 39. arrangement i Højby, og 30 års jubilæum for denne her form for højbestævn. Det er vi selvfølgelig glade for. Og traditionen tro slutter vi med den her kirkekoncert, hvor vi skal præsentere nogle af weekendens mange fine musikere. Det glæder vi selvfølgelig til. Og vi er glade for at kunne præsentere både musik fra Norge, Sverige, Danmark og Finland. Det tror jeg ikke, der har været før. Det er i hvert fald en del år siden. Der er ikke så mange debutanter. Det er nogle gamle kendinge. På nær en 2-3 stykker har alle været i Højby og spillet på Højbystævnet før. Så det er jo dejligt, at folk, musikere, kan lide at komme igen. Ellers bare til afslutning vil jeg sige, at en tak til alle medvirkende, deltagere og hjælpere. Uden jer, er der jo ikke noget stævne. Og det er selvfølgelig dejligt, at Højbystævnet det kan leve. Anders Bjørnulf sagde det så fint i går, før det kan leve, så kom igen næste år og tage en der yngre end jer med. Ellers vil jeg egentlig bare sige tak til Allerup Kirke, præsten og menighedsrådet, at vi må bruge kirken til dette arrangement. Tak til Bakkegården og i øvrigt Vild Højby, at vi kan slå os løs her den første hele weekend i september. Og det ser ud til at være, det er jo altid klar til os. Det er altid godt vejr, 7.30, når vi har højbestævnet. Og så skal vi heller ikke undlade at takke vores sponsorer, dem der har støttet os i år. Uden dem kunne vi heller ikke lave det arrangement. Så det er vi selvfølgelig glade for. Og så skal vi selvfølgelig lige takke Else Madsen, der sidder oppe ved Aarhus, at hun kommer og modtager sammen her lidt senere. Men først, nu er det jo programmet, og i år starter vi med, at vi er jo startet med Bære Egel og hans bror, så er det Anders Bjørnulf og Johan Nylander fra Radio Bornholm. Tack. Tack Jörgen. Vi ska spela lite låtar. Vi ska ta någon sololåt och lite på två. Vi börjar med en polska efter Per Sierke från Björkan. Som alla i Sverige spelar fel. Vi spelar rätt. Thank you.
skoro kör jag lite polska. Försök. Thank you.
kortslutter och bolag. Är det någon längd? Ja. Vi ska spela låt till far, komponerad av Per Kjellik, som har komponerat till sin far, som heter Ulle. Och så spelar man. 1865. Jaha.